Good night. Good night. Ja, ja, ja. God nat. Good night. Jens, der er jo masser af andre skurke i verden, men jeg bliver meget snart en superskurke. This world is mine for the taking. Make me king as we move toward a new world order. Tror du, at et splejset lille barn kan blive en skurk? Jeg er temmelig grusom. Ikke mini. Hold op med at kalde mig det. Så slår vi til. I år. Mine minions vil redde mig. I kan godt lide at slå på små flommer. Jeg er mester i kung fu. Titcha nu kung fu. Bor smuchi smuchi. Så vil jeg lære jer det. Så er det jer. Kevin, Kevin, Kevin. Lad os gøre kampen mere retfærdig. Historien om Gro kommer i biografen.